Hej, det er Gitte fra Uniforce. Hvis du har expense management, så skal du være opmærksom på, at fra den 1.7. så er det tvunget, at man skal vedhæfte et bilag, hvis det er en kreditortype post, man kører med. Hvis du er i tvivl om, du kører med kreditorposter, så kan du gå ind på din Consignia brugeropsætning. Og gå ind på din pågældende bruger. Og så kan du se hernede under bogføring, hvis der er sat en kreditor op her, så vil du blive tvunget til at skal have et bilag vedhæftet. Hvis du kører med medarbejder, som er den hernede, eller hvis du kører med et finansbilag, så bliver du ikke tvunget. Du kan også vælge at bruge den digitale funktionalitet, så du faktisk godt kan slå til, at der skal være tvunget til bilag. Men det er ikke et lovkrav, det er kun hvis det er en kreditortype. Hvis du vil vide mere om digitale bilag, så tag fat i mig eller en anden fra Uniforce. Hej.